Der er sket sindssygt mange ting, siden jeg opdaterede her inden sidst, men jeg har fået købt mig et hus, og i det hus, der er der et lille skur, og der har jeg tænkt mig, at der skal være et lille fodboldidioterstudie. Så følg med i dag, hvor vi ser, om vi kan gøre det til noget rigtig fedt. Så der er noget maling her, og der er en masse ting, der måske skal op på væggene, så er der lige lidt til min baby, mere til baby og alt muligt andet lort. Altså det er jo skur, ikke? Så det ruder lidt. Der er også nogle ting, der skal op på loftet og sådan. Og væggen er desværre pissebeskidt, så lige inden jeg maler, så skal jeg lige have en våd klud. Min søde kone har fundet sådan en fræk grøn farve her, som der kommer op på væggen. Så det er lidt spændende, og jeg tror, det kommer til at passe godt med fodboldidioter-logoet og sådan, så ja, kryds fingre. Så er første væg færdig. Jeg mangler selvfølgelig lige detaljer deroppe, men dum som jeg er, så har jeg lige tæppet det her stykke nu. Det kommer til at male på. Helvede. And my girls, hvad tænker I? Wow, Steph. Se, Ja, den lille lige vågnet for en lur. Den er lidt bativitis. Nu skal malingen lige tørre, så det kan få et lag mere, og det er så et lille hus, jeg har købt mig ude midt i ingenting. Og vi er ude med Frank. Top vejr, må man bare sige. Og hvis I gerne vil se mere af det her, så følg, fordi resten af det kommer i den næste video.